det tredje dag i Schwarzwald og tredje vandretur. Den her gang er vi ved noget, der hedder, hvad var det hedder? Glaswaldsee, tror jeg det hed. Hvem er det, der er den pro madpakke for her, dig eller mig? Ja, det er da klart dig. Det er altid Thomas, der smager madpakker. Det er fordi, så kan han spare penge, hvis jeg skulle ind og spise et eller andet sted. Jeg er fandme gennemskuet. Der er jo ikke særlig mange spisesteder ude i vildmarken. Det er også derfor, jeg elsker den her. Efter lidt over en kilometer ret opstigning. Der er kun 2,2 km til Palm Spring. Den tager vi. Åh, nu fik jeg drøb. Fejner f***! Så fik vi regnvejr. Vi er simpelthen landet her, det mest mystiske, det meget hyggelige tyske sted. Hvordan er tyskerne til at lave pizza, Thomas? Jamen, den er skide god. Er det så, fordi du bare er meget sulten? Det kan også godt være, jeg er jo ude af stand til at lave en egentlig bedømmelse nu. Og jeg vil sige flammekuchen, den er også god. Så er vi tilbage og vandretur med mere. Så er vi lige ved at have pakket sammen, og det har vi fordi, at vi nu kører videre til en anden campingplads her i Schwarzwald. Vi kører til noget, der hedder Simonswald, og der har vi været videre. Og der er nogle rigtig fine vandreruter og rigtig fine områder at vandre i. Så vi krydser fingre for, at de har åbent, og at de har en plads til os.